Kører vi? Fandango! Det er flot. Filmen? Ja. Hvordan kan det være, du så utrolig gerne vil være med i vores film? Hvorfor ikke? Jeg er jo jeres leder i banden, ikke? Jo. Så jeg er meget kombineret på, så jeg tager jer med på. Så en stor leder for jer. Det vil jeg meget gerne. Han er en stor leder for os. Ja. Ja. Hvordan kan det være, du så gerne vil være leder? Ja, det er fordi jeg er den smidigste og lidt hurtigere. Og så lidt bedre på trommer af den nørd der. Okay, hvad har trommer med banden at gøre? Trommer og banden. Banden er jo et hold, man er sammen med. Man har rygmærk på ledervest. Leder på, så styrer den derfra. Ja. Er ikke rigtigt? Ja, hvilken instrument er dit yndlingsinstrument? Det er jo godt trommer, men Okay, tak skal du have, Christian. det gør jeg gerne. Kom op, så lige at den dynamik, vi får så smukt. Skal du op, mand? Nej! Det varmeste i verden. Det er varm kakao! Så det er jo med varmt. Jeg kan den gå tur mod den. Nej, ikke den her. Kom her. Stop. Nu. Ja, først tager du igen. Ja, jeg nok kunne føle ham. Okay, nu. Slalom. Så det er det samme. The ice and snow from the midnight sun where the hot springs flow. Hammer of the Mørke og pølser! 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 Vi har lavet en filmatisering af den fantastiske bog, Pigen, der lavede med ilden. Og værsgo, jeg synes, vi skal begynde på den fantastiske filmatisering. Det stærkeste i verden, det er dragskald! Det hedder med stærkt. Nej, hvad fanden? Fanden skete der? Jeg ved ikke, om jeg fik det med, der var et eller andet i vejen. Eldorado! Every time in my dreams I see you, I feel you. That is how my heart does go on. Far across the distance with space. Jeg ved ikke, om jeg fik det med, der var et eller andet i vejen.